There's a limit to your love. Velkommen til. Ja. Velkommen til. Og der finder sig, at vi sammen kan finde lidt til det. Lock em up with your love. Det er en tørre. Måske et vidensnet, hvor vi har inviteret inspirerende. Vi er meget, meget glade for det samarbejde, vi har haft med Falk, og det vil jeg selvfølgelig sige tak for. Jeg vil selvfølgelig også gerne sige tak til Nykredit, som sponsorerer os i aften, og som også fremadrettet gerne vil hjælpe os med. Jeg vil også godt lige starte med at sige, hvorfor er det, vi overhovedet ikke ind i det her. Jeg mødte op til et andet arrangement, det var, jeg blev inviteret, jeg blev næsten, armen blev næsten på et omvendt scenarie, jeg skulle op til et arrangement, og så så jeg, at der var en hel masse søge unge mennesker, der faktisk havde lyst til at bestille noget for det danske samfund. Ja, jeg vil fortælle lidt om Falk. Falks vision er, at der er siden 1960 en rigtig gammel virksomhed. Tak for i aften.